Ja, god aften. Jeg er så den, der har meldt mig som Ja, god aften. Jeg er den, der har meldt mig som indsamler Røde Kors til støtte for de fattige i Haiti. Jeg synes, vi skal banke på døren og så se, hvad der sker. Hallo? Hallo? Goddag. Har du lyst til at give nogle penge? Ja, det vil jeg meget gerne. Så, nu prøver vi en ung mand i stedet for at se, hvad han siger. Hvordan ved du, der bor en ung mand? Jeg ved. Nå, nu prøver vi et nyt hus, og så ser vi, hvad der sker. Goddag. Har du lyst til at give nogle penge til de fattige børn i Haiti? Heller ikke bare et par kroner? Nej. Hvorfor ikke? Det har jeg ikke lyst til. Har du slet ikke penge til det? Nej. Hvorfor ikke? Jeg giver jo bruge penge på det der lort, der er ikke. Så vil du hellere købe chips? Ja, det vil jeg. Og en god vej. Kom. Nå. Jamen, tak. Ja, farvel. Det var så en ung fyr. Og vi fik tjent et par penge. Tilbage til studiet. Den kommer hvor nej, nu kan jeg. Goddag her. Har du lyst til at give nogle penge til de fattige? Nej. Hvorfor Jeg ikke? bruger for meget skat. Jeg giver alt for meget skat. Goddag her. Har du lyst til at give nogle penge til de fattige i Haiti? Nej. Hvorfor ikke? Okay.